Robert. Ja. Han er lidt slidt, kører lidt rusten, på grund af alle de øl, han har fået her i rusperioden. Og så leder han efter Morten. Hvis man lytter godt efter, så spiller han Morten med de eneste to i baggrunden. Vi har en i gruppen, der hedder Morten, der blev væk. Ah, fuck. Men jeg skulle fundet. Jamen, så må han heller køre der nu. Morten står også midt på banen. Hvis I tænder, I trykker start, ikke? Jeg trykker starten nu. Greb sig ikke godt. Den her rotation bliver lidt sjov. Kører den videre ordentligt. Åh, oh, den gjorde. I det mindste er vores lyssensor på midten, sådan at den er ret godt skygget af hele robotten. Thank you.
for at køre den så bare. Thank you.